Hvad er dit overordnede syn på shippingbranchens påvirkning af finanskrisen? Der er ingen tvivl om, at i 2007 og 2008 og 2006 for den sags skyld oplevede shippingbranchen et kæmpe opsving og et booming marked, som faktisk var historisk højt. Og derfor ramte finanskrisen shippingbranchen som en bombe. Der var i 2008, da først finanskrisen begyndte at komme og ramme, og begyndelsen af 2009, der var et stadie af panik. Der var rigtig mange virksomheder, som prøvede at komme ud af alle de aftaler, der var lavet. Der var en del konkurser, og det var sådan en snibboldseffekt, så når først nogen ikke begyndte at honorere deres forpligtelser, så gik tabet videre, og så blev det sådan set værre og værre og værre. Så der er ingen tvivl om, at i mine mange år i shipping, der var dønningerne af finanskrisen, eller følgevirkningen af finanskrisen, helt, når jeg husker tilbage, temmelig uoverskuelige faktisk, fordi tætte kunderelationer, tætte samarbejdspartnere, løb fra deres aftaler, gik konkurs, forsvandt fra markedet, og det var lidt en kamp på overlevelse lige første 6 måneder bagefter, indtil man fik et overblik. Okay. Ja. Hvor mærkede man for første gang finanskrisen i shippingbranchen? Ja, hvorhen? Altså, den rammer jo, når vi snakker shippingbranchen, så er det jo globalt. Og det var ikke et specifikt sted, at vi kan sige, at inden for tørlastdelen af shippingbranchen, som er det, som jeg altid har været involveret i at fokusere på, og stadig er, der ramte det globalt. Vi havde, hvor jeg sad på det tidspunkt, mest fokus på Atlanten, det vil sige, det var samarbejdspartnere og kunder og så videre inden for Atlanten, men den ramte lige så hårdt i Pacific, og da shippingbranchen er så global som det er, så var det ikke et specifikt sted. Det ramte bare hårdt det hele. Så den ramte begge ender? Eller? Ja, både Pacific og Atlanten, både Fjernøsten og alle steder inden for branchen, hele branchen og alle segmenter inden for branchen, både tank og container og tørlast blev ramt. Og det er muligt, at på containersiden, at det først så på nogle af Pacific-ruterne, men umiddelbart vil jeg sige, det ramte globalt på en gang. Der var ikke nogen, der gik fri, eller steder, der gik fri. Okay. Hvad gjorde man for at holde sig kørende? Ja, som sagt, det blev jo en kamp lidt på overlevelse, fordi at det var som om, at der var for det første mange, der næsten mistede hukommelsen. De kunne ikke huske de aftaler, man havde lavet, så medmindre alt var dokumenteret og juridisk korrekt med papirerne. Hvis ikke det hele var på plads, så prøvede alle folk at komme ud af de aftaler, der var lavet. Og der var jo virksomheder, der gik konkurs, og det vil sige, at når du havde lavet nogle aftaler med nogle partnere, måske du havde charteret nogle både ind for nogen, og så charteret dem videre til nogle andre. Når først der var led i kæden, der begyndte at misperforme og ikke betale deres regninger eller gå konkurs osv., jamen så var det igen den her berømte snibboldseffekt. Hvad gjorde vi? Vi sørgede for, at vi havde et finansielt redskab på plads, sådan så vi fik nogle låneaftaler med bankerne, som var holdbare, ikke bare for en kort periode, men for en længere periode, hvis man kunne det, fordi det var også svært at få lånemuligheder og lånefaciliteter på det tidspunkt, da finansbranchen selvfølgelig virkelig var hårdt ramt, og det betød også, at de normale lånefaciliteter, man kunne gå ud og få fingrene i, som kunne gøre over en 3, 5, 8 års periode, det blev lige pludselig meget kort, hvis vi overhovedet kunne få fat i det. Så det vi gjorde, det var at sikre sig, at du havde et finansielt redskab til at køre forretningen videre, og de ting, vi kunne komme ud af, stadig legalt komme ud af, det kom vi ud af, og commitments vi havde, som kunne skæres fra, som ville give et resultat på kort sigt, det blev skåret fra, og der var også mennesker, der blev fyret, sådan så at ens overhead og omkostningsniveau kom ned på noget lidt mere normalt, end det havde været de sidste par år før. Okay. Og så her i starten af finanskrisen, eller under finanskrisen, følte man sig så bange for at skære drastisk ned under finanskrisen, eller var det nødvendigt?
Ja, altså når ting går nærmer sig noget, der hedder overlevelse, så gør du, hvad der skal til. Også drastiske tiltag. Og der kan man sige, at der var eksempler på, fordi det gik så hurtigt, at der måske opstod sådan en lille smule panik, så der var faktisk virksomheder, der skar for drastisk ned. Der er også tale om, at der er virksomheder, som drejede nøglen om, men de gjorde det faktisk for tidligt, fordi der kom sådan lidt et rebound, cirka 6-8 måneder efter det rigtige dyk i finanskrisen, kom der en lille rebound i markedet, hvilket vil sige, at der var måske nogle af dem, der drejede nøglen om, der kunne have overlevet, hvis de bare havde haft lidt mere is i maven og ikke havde taget så drastiske tiltag. Men der blev taget mange drastiske tiltag på det tidspunkt. Det gjorde der bare. Og hvilke skader har finanskrisen påført jer efterfølgende? Det er klart, at hele kapitalapparatet i de forskellige shippingvirksomheder i Danmark har ændret sig. Hele det finansielle grundlag har ændret sig, og et langt stykke hen ad vejen er det jo i dag bankerne, der ejer de forskellige virksomheder, fordi der er store gældsposter, der er store commitments, så det har ændret sig sådan, at vi er blevet mere kritiske. Det har ændret sig, at risikostyring er blevet et langt vigtigere parameter hos de forskellige virksomheder. Og det gælder både de børsnoterede og dem, der ikke er børsnoterede, at der er bare en langt større fokus på risikostyring, end der var før. Okay. Og det er sådan set sundt nok. Ja. Og så, hvad vil en ny kommende finanskrise betyde for jer? Altså, hvis der kom en ny finanskrise nu her, så er det kapitalgrundlag, der blev opbygget i 6, 7 og 8, hvor folk tjente i shippingbranchen tjente rigtig store penge, som gjorde, at så mange kunne komme igennem det, uden at gå konkurs, som jeg talte om før. Hvis der kom en ny finanskrise på samme niveau, eller lignende, som vi så tidligere, så ville det være rigtig svært for mange virksomheder at overleve. Fordi der er simpelthen ikke den support finansielt, som der var efter 3-4 rigtig gode år. Fordi det her marked har ligget på et lavt niveau, fladt marked igennem siden finanskrisen. Så det er først nu, vi begynder at se en optur og tror på, at markedet i 17 og 18 og 19 kommer til at stige. Ikke til som det var i 6, 7 og 8, men det kommer til at stige. Så jeg tror, at hvis der kom en ny finanskrise, hvor markedet gik i stå og lånemulighederne stoppede igen eller blev bremset, så vil der være rigtig mange i alle grene af shippingbranchen, der vil have svært ved at overleve. Okay, og hvad er forskellen fra, hvad I gjorde før i tiden, og hvad I gør i dag, altså her efter finanskrisen? Så er vi tilbage til risikostyring. Altså de forskellige risikoprofiler, som ligger inden for shippingbranchen, forskellige typer virksomheder, om du redder eller du mailer eller hvad du er. Der er ingen tvivl om, at der er langt større fokus på både at hedge dine risici, men se på den overall risikoprofil. Hvad nu hvis markedet gør sådan og sådan? Hvordan reagerer vores virksomhed så? Hvor står vi, hvis markedet falder med 50%? Hvor står vi, hvis markedet stiger med 50%? Er vi klar? Du skal huske på, at der må ikke gå sådan en krisestemning i en virksomhed, fordi så sidder du sådan set bare og venter på den næste finanskrise. Vi skal også hele tiden tænke positivt og sige, ja, vi skal være klar og have trimmet virksomheden, hvis markedet falder 50%, men vi skal jo også have de rigtige mennesker på de rigtige poster, hvis markedet stiger 50%. Det nytter ikke noget, at når markedet så er steget 50% og siger, nu går det fint igen, så skal vi ud og finde de rigtige mennesker på det tidspunkt. For først er de meget dyre at få, for det andet, så går der altid en periode, hvis folk har konkurrenceklausuler eller noget andet. Så vi bliver nødt til at have et apparat, som er gearet til både stigninger og fald i markedet.